Hej med dig. Velkommen til historien om ferierne på Festøvslottet og tandferierne, som henter mælketænder fra alle børn i hele verden, hvis de ellers husker at lægge dem under hovedbuden om natten samme dag, som de taber dem. Det gjorde Bitte, en ganske almindelig menneskepige, som om natten, nogle uger efter sin 7-års fødselsdag, vågnede op i feverdenen. Den nat forandrede Bittes liv sig for altid. Nu skal I høre, hvordan det gik til, og hvad der videre skete. Vi følger hendes udvikling fra en lille, forsigtig og lidt klodset pige, til hun efterhånden træder i karakter som en modig, beslutsom og handlekraftig pige i en magisk verden. What's the sky for summer's night?